Heino Hansen, DM-finalist for anden gang. Ja. Det er ikke alle, der går rent på første gang. Altså, du er simpelthen nu er du ude på revanche, om man så må sige. Eller hvordan? Det er et meget godt spørgsmål. Jeg tror faktisk bare, jeg er ude på at hygge mig den her gang. I 2010, der glemte jeg det lige fra den. Og så har det bare pilet mig lidt siden at stå på den død. Et udsolgt storvægger, og så jeg kan slet ikke huske, at jeg nød det overhovedet. Nej, så nu er du ude på ligesom at få nyde oplevelsen, kan man sige. Ja. Altså, det er som om, når jeg laver mit eget show, så kommer der 40 mennesker. Så er jeg nødt til at lave noget med nogen, der kan udsælge det for mig. Og så kommer jeg og laver 10 og de ting. Så sådan er det. Fordi livet handler om at tage sig sammen. Nu kan man sige, at i aften, der er en kontrakt at spille om. Det er sådan en jobsamtale der. Jeg troede, jeg skulle jobsamtale, så jeg de 2 billetpriser, og tænkte, det er mærkeligt det her. Så der er en, der vinder en kontrakt, og resten skal en tur på jobcentret. Jeg har hentet en folder eller noget. Jeg er pessimist. Der er alt muligt lækkert, man kan blive, så jeg er ikke så nervøs. Om det er der. Der er virkelig mange muligheder. Altså, og det er... Og så må vi se, hvem der får brug for den her i aften, jo. Jeg vil gerne involvere jer i aften i den mest ærgerlige dag i mit liv. Den starter ved, at jeg får svamp. Jeg får fodsvamp. Og det er forfærdeligt, fordi man ved ikke, man har det, før at der er en, der har sagt, det er svamp. Fordi du ved ikke, det er ikke sådan, det ser ud. Det er ikke sådan, så du vågner og tænker, hvorfor er der en champignon på min fod? Så er du bare svamp. Så giver jeg op til lægen og siger, jeg tror, den er helt gal. Så kan jeg bare huske, at sige, det tror jeg også. Men nu er jeg ikke øjenlæge, så det er ikke som sådan min afdeling. Fodsvamp. Så fik vi det fjernet, og det er den bedste beslutning, jeg tog, siden jeg fik det. Det var at få det væk. Du kan ikke bruge det til noget. Så gik der 4-5 uger, så fik jeg svamp i skridtet. Hvor mange har svamp i skridtet på at klappe? I sidder 650 mennesker henne. Fuck ja. Okay, jeg har svamp i skridtet. Og når man har det, så er det den værste dag i både din og lægens liv. Fordi når man har fået svamp i skridtet, så har lægen nogle standardspørgsmål, som man skal stille, håber jeg. Fordi han er ude med at spørge, så skal jeg lige høre, om du har haft sex med andre, end du plejer. Det kan godt overføre svamp. Hvor jeg tænker, jeg plejer ikke at have sex. Så giver jeg videre ved sit spørgeskema. Så skal jeg lige høre, om du har sovet meget udendørs for nylig. Skal du høre, om jeg har sovet meget udendørs for nylig? Nej, jeg sov derhjemme. Så kigger han i min journal, så kunne man se, der gik ting op for ham. Der skete ting, hvor man tænker, jeg aner ikke, hvad der sker. Så sagde han det værste, jeg har hørt i mit liv. Så sagde han, men jeg kan se, at du for nylig har fået konstateret fodsvamp. Kunne man forestille sig, at du simpelthen, måske... at du simpelthen måske har smittet dig selv? Hvor jeg tænkte, hvad fanden snakker du om? Så sagde han, okay, så spørger jeg lige ud. Har du onaneret i en strømpe? Hvor jeg tænkte, ja, det er det ved Gud, jeg har. Og så gik det op for mig, hvad sjovligt et menneske er. Så har jeg siddet hjemme på drengeværelset med en strømpe på tidsmanden og smittet mig selv med kønssygdom. Og så hvor sjovligt kan det blive? I ved godt, hvis man har fået klamydia, så skal man ringe rundt til folk, man kan have smittet og sagt, den er helt gal. Skal lige en tur til lægen. Det kan sagtens være akavet, det kan jeg godt forstå. Men så prøv lige at spørge Heino, hvad akavet det er. Og ringe til en kammerat, der bare låner et par strømper til badminton. Der er simpelthen noget, jeg skal fortælle jer. Fordi vi er på Zulu nu. Og så tænker jeg, ja, det er alt stand-up. Nej, der er et show i historien, der er aldrig nået vej til Zulu, så vi tager nej til. Heino og Jakkers one-man-show for 2 år siden. Jeg prøvede at få det på Zulu. Jeg skrev en mail til Zulu. De skrev, kære Heino, vi takker pænt nej, men tak for din henvendelse. Held og lykke med showet. Heino og Jakkers one-man-show. Så skriver jeg tilbage et par dage senere. Vi kan også gøre det sådan, at vi klipper det ned til 30 minutter, så er det best of, så får I det. Så får jeg mail tilbage. Hej igen, Heino. Kan jeg sige det som det er? Der bliver ikke vist noget fra det show i min tid på Zulu. Venlig hilsen, Pelle Amundsen, redaktør. TV2 Zulu. Prøv lige at høre her. Pelle! Kig på mig, det kan jeg ikke se, om du gør. Du har slet ikke vurderet, hvor stor en idiot jeg er. Er du klar over, hvor svært det har været at takle et nej? Er du klar over, hvor langt jeg vil gå, for at du ikke skal få ret? Jeg er på Zulu nu. Hvis jeg havde taget mine 2 års gamle scenografi med, så var der ikke så meget, du kunne gøre ved det. Og der kan det godt være... Der kan det godt være, at man sidder i publikum og tænker, nej, Heino, du har da ikke taget en 2 års gamle scenografi med, fordi han ikke skal ret. Så ved jeg ikke, hvor stor en idiot jeg er.
der sker jo det, at Heino har haft scenografi inden og lavet noget af sit noget af show. Så står der Zulu lige op over det der. Nå, men nu kommer din yndlingsjoke-spil. Tror I, at når elefanter begår bankrøveri, at de bare tager almindelige huer på? Hvad er galt med den? Jeg kan godt lide doggy-style, især hvis jeg er bagerst. Bum! Der er nogle piger, der ikke kan lide doggy-style, fordi at der er ikke øjenkontakt. Og det er et stramt argument, hvis man prøver som fyr. Nu kommer der et tip til fyrene. Hvis I skal have doggy-style med en pige, og hun siger, nej, jeg vil gerne have øjenkontakt, så har jeg et tip her. FaceTime. Ja, der er ikke så meget andet at sige, end at der blev ikke vist noget for det show i din tid på Zulupille. Så må din tid være færdig. Men jeg har en folder fra Jobcenter, du kan låne. Tak for det. Jeg lever på, Heino. Folk klapper stadigvæk. Kan du forklare i korte træk, hvad du lavede? Jeg opfandt en mail. Han har aldrig skrevet Pelle. Pelle, som er dommer. Og så fik du dit show på Zulu alligevel. Ja, mand!